Vi er på vej på årets første sejltur på vej mod Præstø. Og det er tredje gang vi forsøger at komme til Præstø. De andre gange har vi simpelthen måttet opgive, fordi at vinden har været lige imod, og den har været kraftig. I dag der er den sørme også lige imod. Den er så ikke så kraftig, og sådan skulle den dø ud i løbet af dagen. Men sådan som jeg ser det, så ender det med, at det sidste stykke det bliver for motor. Det er der ikke noget at gøre ved, men nu sejler vi hen over Køge Bugt med en foran på tværs og tøffer afsted med en 5,5 knob for sejl, så nu udnytter vi sejlet og nyder det. Så vi krydser fingre sådan her, eller sådan, det ved jeg ikke, for at vi når Præstø den her gang, tredje forsøg. Jeg vil meget gerne se det. Jeg hører så meget godt om det. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Med filosofien om, at de store oplevelser venter lige rundt om hjørnet, sejler vi ud for at møde dem. Det er tid til at tage på tur med Klan. At ankomme til en ny havn, det er altid super spændende. Der er 1000 ting, som man vil op og se og finde ud af, hvor ligger tingene henne, og hvad er det for et nyt sted og et nyt spændende sted, man er ankommet til. Men inden man kan komme afsted, så er der jo 1000 ting, der skal laves, fordi man skal ligesom have båden fortøjet, man skal have ryddet op efter den her tur, man har været afsted, og det føles ligesom om, at alting de går i slow motion, inden man endelig kan komme op og nyde det. Men nu er vi endelig ankommet her til Præstø. Vi er blevet færdige med alting. Vi har fået spist. Båden er blevet gjort klar igen. Nu er vi oppe og se, hvad det er for en by, vi er ankommet til. Afsted med os. Helt inde i bunden af Faxe Bugt, inde i bunden af Præstø Fjord, ligger Præstø og gemmer sig. Men det har den bestemt ikke grund til. Byen den emmer af hygge. Her er ingen smarte kontorbygninger ud mod havnefronten, men alt er velbevaret og lækkert. Det er virkelig et besøg værd. Præstø Havn har gjort noget rigtig smukt. Selvom det i dag i bund og grund er en løsbådehavn, så i stedet for at fjerne alle de flotte gamle pakhusbygninger, hvor de er rimelig gamle her i byen, så har man faktisk integreret selve toilet- og badeforhold til os løssejlere i selve pakhuset. Det andet pakhus, der står her, der er man gået hen og lavet en koncertsal, som man også ser andre steder henne. Men de har faktisk gjort noget ud af, i stedet for at bare rive bygningerne ned, så har de vedligeholdt mig i stand sat dem til de moderne faciliteter, der skal bruges. Og det er faktisk ret smart, for så holder man jo ligesom den der hygge, som der var i de gamle havne. Sasha og jeg er en tur ude at gå rundt i Præstø Gammelby for at se på de der pæne huse og lave nogle flotte billeder. Klaas han gad ikke med, han ville hellere sidde nede i båden og spille på hans iPad, og det kan man godt mærke,
at jo ældre han bliver, ikke? Altså, lad os være ærlige, vi er jo ikke anderledes end andre forældre. Jo ældre han bliver, jo mere er det også iPad'en, og han gider ikke de her ture rundt omkring med os gamle folk, ikke? Så han har lovet, at han senere hen i dag vil med os ud og sejle en tur i gummibåd. Det er selvfølgelig også meget sjovere, ikke? Og så ser vi lidt på naturen i stedet for. Indtil videre så er det iPad, og de forældrene er ude og kigge på noget gammelt. En gammel by. Byen Præstø har jo selvfølgelig sit navn for præst. Der er noget kirkeligt i det. Vi er i selve Præstø Kirke lige nu. Og byen er i virkeligheden et lille kloster, som der desværre kun var der i cirka 60 år. Men det var på Sankt Antonio, og det er højst sandsynligt efter ham, at det blev lavet. Så hele den her lille kirke, eller lille kloster, der nåede at ligge i cirka 60 år, den er blevet skabt på, at vi netop lige præcis havde det, at de sendte faktisk grise ud i byen. Og når præsten så ringede med klokken i byen, så var det meningen, at beboerne i byen skulle give de her grise føde. Selve byvåbnet, og faktisk også bådelavers mærke, er jo sådan set selve krykkekorset. Altså det krykkekors, der kom fra Sankt Antonius. Det vil sige, at det du kan se, det er, at du mangler toppen på korset, og det egentlig talt viser en krykke. Og det er jo faktisk for at sige, at det var for, at de tog sig af de syge. Og så blev det tid til vores gummibådsekspedition. Vi vil ud og se Fedet, så Fed Havn var vores destination. En tur på 3,5 sømil. Uheldigvis for Klaas fik han den dårlige plads på turen. Så da vi ankom til Fed Havn, var bukserne gennemblødte. Og hvad gør man så, når man står der uden skiftetøj? Ja, man hopper i mors sejlerbukser, som er forholdsvis tørre, og så må man ellers bare lege buksetrold. Vi er i gang med at bunkre vand. Vi kan have lige knap 200 liter med. Og for os der rækker det til cirka 3-4 dage, alt efter hvor meget vi vasker op. Og hvis vi så går i bad ombord, jamen, så er det jo endnu kortere tid. De fleste havner er det forholdsvis nemt at komme til. Og det tager bare lidt tid, og så jeg synes egentlig på grund det er en hyggelig opgave. Og sørge for det, så får man også en idé om, hvor meget vand man egentlig går og bruger dagligdagen. Så det er lidt hyggeligt at sidde her og slappe af. Der er jo ikke noget at lave. Det passer jo sig selv. Vi har jo længe haft problemer med vand herude i det forreste rum. Vi har ikke rigtig kunne finde ud af, hvor det kom fra. Men nu tror vi faktisk, at vi har løst det. Så lad os se efter, om der er kommet noget vand ind. Se her, hvordan det ser ud. Det er svært at se herinde. Det er faktisk tørt. Så altså ikke 100% tør, men det ser ud til, at vi har løst problemet nogenlunde. Vi fandt synderen ude i Ankerbrønden. Selve befæstningen til forstadet lå fuldstændig ubeskyttet hen. Og så fyldte vi ellers en masse af det her vidundermiddel på. Det hedder Captain Tollys Creeping Crack Cure. Det er et helt tyndt flydende materiale, som man hælder ind i hullerne, og derinde udvider det sig, og derved tætner det. Til sidst dækkede vi det hele af med en ordentlig omgang Sikaflex.
næste afsnit af På tur med Klan. Vi starter sommerferien, og så sker der det, der bare ikke må ske.